en demo, hvordan saksen virker. Desværre ikke lige fået den lavet helt op, men vi prøver lige. Som sagt, den tager tykke grene helt uden problemer. Jeg finder lige et andet træ også. Og her har vi så en, der er lidt tykkere. Og man kan se. Og der snakker vi om næsten 3 cm tykkelse. Man kan let og elegant beskære sine træer ude i haven, uden man skal have blevet træt i hænderne. Og den tager tykke grene. Hvad nemt at bruge. Jeg finder lige en tykkere gren. Her har vi en af de rigtige tykke. Og der kan man altså se, det tager den sindssygt uden problemer. Vi prøver lige at tage en til lidt længere nede. Og det må man sige, det er fint.